Velkommen til Lær din computer bedre at kende med Daniel. God fornøjelse. Vi har tastaturet her. I kan se, at jeg har markeret det op med farver, så at vi ved, hvem der hører sammen. I hvert fald her ved det her ikon her. Den står her. Hvordan kommer man ned til den? Ja, altså. Vi starter med control, som vi hørte lige om lidt før. Den kan du markere en ting med, for eksempel. Det kan jeg meget mere med den. Men i hvert fald det kan du med den. Markere en ting, som I lærte ved skraldespanden. Så har vi shift, som vi har herude i siden af tastaturet. Den kan du bruge til at skrive et bogstav stort, hvis du holder i bunden. Ja, det kan du. Og du kan bruge den til, hvis der står et tal for eksempel, hvor der er et tegn ovenover. Her er et tegn ovenover, men det er ikke et tegn der. Men i hvert fald, så vil den få denne her tegn til at blive skrevet. For normalt der vil det bare komme 2 ord. Men vi vil have det tegn frem. Så vi trykker på shift. Shift er 2 steder på tastaturet. Det er også der. Okay. Så har vi caps lock. Hvis du skal skrive en tekst med stort hele vejen igennem, så har vi også det der kaldes tab. Og jeg vil vise jer lidt om hvad knapperne duer til bagefter. Tab har vi her. Og der var jo en mere control der. Men i hvert fald, så trykker vi enter. Enter er den her knap her. Og enter sidder også her, hvis du har det her ude i siden. Hvis du har dem her ting her ude i siden, så har du også det her. Og så har vi den her knap her. Hvis du har rørt på den er ikke markeret, fordi den bruger du ikke sådan særligt. Men i hvert fald, hvis du har rørt på den her, hvis du trykker på den en gang, så har du måske slået alt det her fra dem her tal herude. Så det er derfor, de ikke virker. Så tryk på den her en gang til, så virker tallene herude. Det synes jeg i hvert fald er godt. Fordi så kan du trykke på den. Så har vi den her for slet. Vi har den normale, som går lidt længere ud normalt. Men altså i hvert fald, den har vi. Og vi har delete. Og jeg vil gerne vise jer, hvad delete og denne her forskel er. Ja. Nu vil jeg så vise jer lidt af forskellene. Okay, hvis vi nu siger, at vi vil have det her skåret over her, så vi tager det bagerste stykke og sletter, så holder vi bare delete i bund, så sletter den vej. Og nu kan vi så ikke bruge teksten til noget, så holder vi den anden slet-knap i bund, for at få det væk. Altså, så slet, det er, slet, og jo, den der vej. Og delete sletter den der vej. Så hvis I skal slette den ene eller den anden vej, så skal I bare lige huske, hvilken en af knapperne I skal bruge. For så er det lidt nemmere, det er lidt hurtigere også. Det var lige det med delete og slet. Så hvis vi starter her, så trykker vi på shift for at skrive et bogstav stort. Vi holder shift i bunden for at skrive stort. Og hvis vi ikke holder noget i bund eller har trykket på noget, så skriver den bare med småt. Så vi skriver så er det med småt. Hold shift i bund, stort. Caps lock, alt bliver stort lige meget hvor du holder hen. Det er dejligt. Men i hvert fald så slår vi lige caps lock fra. Så hvis du nu har sådan et tekstdokument, så hvis vi nu skriver hej, og der er nogen, så det her mellemrum, det er ikke nok, fordi vi har en printer eller et eller andet. Eller et andet program, vi åbner det i, eller et eller andet, det gør det. Så der skal være længere mellemrum, så trykker du bare på tab, så gør den det her inde i programmet, så den hopper direkte derhen. Og så kan vi scrolle videre der. Og prøv at se, jeg har ikke et punkt herude, jeg har det længste punkt der. Så vi trykker, tab igen, så kommer vi herhen, tab. Og så kan du blive ved ud i det uendelige. Så har vi enter. Så hvis vi skal bruge enter, så trykker vi på enter, kommer ned på næste linje, enter igen, ned på næste, enter. Og begge knapper gør akkurat det samme. Ligesom hvis du skal logge ind på noget eller et eller andet. Begge enter gør det samme. Okay, det er vigtigt at huske. Nu trykkede jeg lige sådan, at det her tastatur virker. Nu virker det sgu ikke. Prøv at se, så hopper jeg bare rundt i det. Prøv at se. Hvis vi kigger på det her tastatur igen. Der er en pil her, så går du tilbage. En pil her, så går du ned til siden. Pil her, så går du op. Og det er den var vi med at gøre.
Se. Ned, til siden, til siden, til siden, op, ned, op, ned, op, ned. Men i hvert fald, dem her ting her, det er meget godt at kunne. Hvad var det mere? Vi har jo også alt GR. Jeg ved ikke, om der står alt GR. Jo, det gør det i hvert fald for min. Men i hvert fald, alt GR har vi. Okay, se, hvis vi trykker 2, så kommer 2 frem. Hvis vi trykker 2 og shift, som så giver det der ovenover, så kommer der ikke snabelag. Der kommer jo, så kommer denne her frem. Lav din mellemrum. Det her kommer frem. Men så hvis jeg bruger alt GR, og så trykker på 2'eren, så sker dette. Der kommer snabelag. Og det er et snabelag, ja. Jo. Det var i hvert fald, hvad jeg lige havde fortalt jer lige om tastaturet. Den her sletter det der har været den der vej, for der hvor den står blinker. Den her sletter den modsatte vej. Den der det er enter, den kender I. Det der det er for at slå det her ud til og fra. Det her det er caps lock. Det er for at skrive hele med stort. Det her det er tab. Men hej hej.